Vi har brugt Digibay til at gå ind og ligesom være en form for automatik via vores Instagram, hvor vi kunne have stories liggende op, og også billeder både til vores egen web, men også til vores mange forhandlere, som også efterspørger materiale, så man ligesom kan levere noget, som er i rigtig god stand. Mit navn er Tine Land, og jeg er founder af virksomheden Kong Valter. Før vi fik Digibay, benyttede jeg mig af et studio, hvor jeg kørte ned fysisk med mine produkter, og det tog så dem 3 til 4 dage om at få gjort de her billeder klar, og så var de tilgængelige. Så man kan sige, at Digibay har fjernet processen for mig og givet mig mere tid. Den er jo ved mig i den form af, at den findes på min computer. Hvis du får en idé, eller der er noget, der skal udarbejdes eller leveres, kan man i bund og grund lave det, og så er det klart. Jeg vil helt sikkert anbefale Digibay til andre af den grund, at time is money. Som solo-founder, så løber jeg hurtigt nok i forvejen. Jeg anser ikke mig selv som at være en tech-specialist, og jeg kan finde ud af det. Og hvis man med udgangspunkt selvfølgelig i mig selv og min virksomhed ikke har så mange ansatte endnu, så er det i hvert fald et sted, hvor man vil spare penge og tid, som er vigtigt.